På den nye F65 fra Princess, der har vi fået det nye setup af skærme, hvor vi har lige nu, der skal vi ind i en lille havn, der hedder Mosted Havn, hvor jeg har sat kamera på, og jeg har sat kortet på tæt, så vi ved præcis, hvor vi er, når vi går ind.